sinusrelationerne. Hej, vi skal bevise sinusrelationerne i en kort trekant, det betyder alle trekanter. Og så for at komme i gang, og vi har noget regn på, tegner vi lige en højde i midten. Så vil vinkel op på linjen B. Og så kan vi starte med, hvis vi skal finde sinus i første trekant. Anden trekant der. Okay. Hvis vi skal finde sinus i første trekant, så ser vi sinus A lige med højden over hypotenusen, det er selvfølgelig C. Og så hvis vi skal finde sinus til C over i anden trekant, så skal vi sige sinus C lige med højden over A, fordi A er jo hypotenusen i anden trekant. Hej! For at regne højden af en trekant, så skal vi isolere H, og det gør vi ved, at H det er lige med C gange med sinus A, og H er lige A gange sinus C. Så kan vi skrive her at C gange sinus A er lige med A gange sinus C. Og så kan vi jo rykke rundt på det, og så fordi vi leder efter, at sinus A over A er lige med sinus C over C. Hej! I dag vil vi starte med at udtrykke højden i vores trekant A, B, C. Og det gør vi ved at sige sinus til vores, sinus til A lige med vores højde H over vores hypotenuse C her. Og vi kan også opstille en ligning for det. For at finde sinus H, for at finde H, vil jeg sige H lige med sinus til A. Smukt. Holy crap. Hej! Nu har vi fundet højden i den her trekant, så vil vi også gøre det her. Vi kender ikke den lille vinkel her, men vi kender vinklen C her. Og det vi vil, det er at finde den her. Vi ved en halvcirkel, den er 180 grader, så derfor skal vi kunne trække det her C fra 180, og så vil vi få den vinkel. Og det vil vi skrive sådan her. Sinus til 180 grader minus C lige med H over A. Og det, så vil vi isolere H, og det gør vi ved sådan her. H lige med A gange sinus til 180 minus C. Så har vi højden. Smukt.